Du skal tykke. Ja, vi bliver ved. Det er god. Er det stærk? Det bliver mig værk. Det bliver bare efter et minut. Så. Tænker du, bliver det ikke værre? Klør det i ørerne? Er det begyndt at gå i ørerne? Er det begyndt at svige i ørerne? Nej, ikke nu. Bliver det værre? Men det han går stadig rundt udenfor helt væk. Han svæver bare. Nej. Hvad ser ham udenfor ham? Det er helt sygt. Har du lyst til mere, eller hvad? Hvor lang tid? Det bliver ved. Jeg kan stadig ikke mærke, at det er en halv time før jeg altså. Det bliver ved. Han skal jo have det monster der. Jeg vil sige monster, det tror jeg elsker bare at se det. Det bliver værre. Det er godt. Han skal noget mælk, så. Mælk, det er godt. Ja, det er nemlig rigtig godt. Ja, det er ikke Ja, når vi har drukket 3 liter. Skal ned med noget. Hvem var det, der drak 3 liter? Var det Charlie, der drak en halv liter eller sådan noget? Hvad er når du skal skide, mand? Ja, Det bliver endnu værre. Det er en tøj nu. Der var frø, der kom ud. Prøv det, okay, vi skal lige have der billede. Prøv lige at komme helt hen. Jeg kan lige se. Ja, der er sviden er begyndt at melde sig. Er den stærk? Altså prøv lige at svare, om den er stærk. Ja. Er det stærkeste, du har smagt det? Hvad var de værd, de 150 kroner? Det finder vi ud af om det. Det var det bare ikke så. Mine andre soler også får, så det er Skal der ikke godt være vinduet? Cykel. Nej. Og du har fået 160 jo. Marker, det er strafræk, han skal ikke. Kom så. Ja, det ved jeg ikke. For en time eller sådan noget. Og nu kan jeg helt ærligt. Det kunne bare ikke gå meget. Jeg har ingen penge. Eller har du dine penge i lommen? Og han har tjent. Han har masser af penge.